Godmorgen derude. Håber I har en rigtig dejlig dag. I dag der skal jeg simpelthen lave en mine følger styre mit liv, og jeg har glædet mig. Hold kæft, hvor har jeg glædet mig, mand. I skal styre mit liv i dag via Instagram, fordi jeg stoler så meget på jer. I ved lige, hvad jeg vil. Kan I høre sådan en rum? Kan I høre det? Og jeg er sikker på, at vi får en sindssyg dag i dag. Så lad os bare komme i gang. Let's get to it. Hvad kan vi lave i dag, som er grineren? What up, Instagram? Så skal jeg sidde og spise yoghurt, eller skal jeg tage på Roskilde Festival? I vælger. Hvor der er I de bedste følger, så I ved, hvad I vil. Og jeg vil på Roskilde Festival danse party, fordi hvem er den bedste danser i landet? Der er gået 5 minutter nu. Ja! 79% siger Roskilde Festival. Skal vi ikke bare komme afsted? Vi er på vej. Kæft, mand. Kom så. Må du høre, så vi kommer ind på Roskilde, mand. Vi får kameramand på, det er Markus. Ja, det er nemlig, for jeg er Ros. Markus er også. Jeg er også på Ros. Men prøv at høre, jeg kommer til Ros. Det tog lige lidt tid. Jeg er her nu. Nu skal vi bare finde ud af, hvad jeg skal gå rundt og lave. Vi styrer det. Du ved det. Hvad så? Du er en følger. Hvad skal jeg gøre? Du skal i hvert fald se M&M. Det skal jeg. Folk kan jo mærke det, man. Så kører der M&M. I know you miss your mom. And I know you miss your dad. Hej. And I know you miss your dad. Det er køen til M&M. Nå, men prøv at høre. I styrer min dag. I styrer, hvad jeg skal. Det er ikke engang sikkert, at jeg kommer til M&M-koncert senere, fordi det styrer I. Lad os bare meget. Skal vi ikke spørge dem først? Hvad er fedt at spørge om? Jeg har lyst til en is. Hvad så? Jeg kommer ind på Roskilde Festival. Okay, prøv at høre. Skal vi fuck rundt i nogle camps, eller skal vi spise is? I vælger. Den er lagt ud. Der er gået 5 minutter. 67% siger, at vi skal tjekke nogle camps ud. Så det gør vi, mand. Ja! Ja, ej. Kæft, mand. Så hygger vi bare. Ej. Hvor har I campen, Pia? Vi har fundet damecampen. Jamen, Pia, prøv at høre. Jeg må ikke, fordi mine følger styrer, hvad skal jeg i dag? Så spørg lige dem, om det er okay, okay? Skal vi tage en ølbong, eller skal vi ikke? Albert Dyrlund er i jeres camp. Og han vil gerne hygge med dig, Sara. Hej, Sara. Okay, Pia, skal vi se, om folk har sagt, om jeg skal tage en ølbong? 100% siger, at jeg skal tage en ølbong. Okay, nøjeren. Har I prøvet et eller andet fuck i den? Nej. Fuck, man. Respekt. Albert. Ja. I ved, at vi styrer, hvad jeg skal. Altså, det her, det kan ende sindssygt. Det kan ende fuldstændig fuck. Det her, det tror jeg, det går galt, Albert, det her. Hvad siger du? Man er nødt til at have bøllehat. Alle har bøllehat. Hvor er din campvand? Er der langt? Hvad laver I her, piger? Hvad spiser I? Hestemad. Hyggeligt. Fuck, så er vi ind i campen, Markus! Vi vil hellere over til pigerne. Prøv at høre, piger. Må jeg godt smage en af jeres pestomade? Jeg skal lige spørge mine følger først. Jeg er nødt til at spørge jer. Okay, piger, prøv at høre her. Er I singler? Ja. Piger, jeg spørger min følger nu, om jeg skal have en pestomade eller et kys af jer. Med på den? Okay. Hvad ser det ud? Skal vi have en pestomade hende her, eller skal vi kysse med en? Hvad siger I? De svarer meget hurtigt. Kom her. Ja, det er jo pest over det hele. Prøv at høre. Vi har spurgt, om vi skal kysse med hende her, eller spise hendes pestomade. Folk svarer. 93 siger, at vi skal kysse. Nej. Wow. Fedt, mand. Lad os smage, Pia. I må have en god Roskilde. Tak. Hej. Hej, Pia. Hej. Okay, der er Markus. Markus, jeg er bare nej. Hvad fuck sker der, Markus, mand? Damerne, de er vilde med det, mand. Markus, jeg fik lige kysset en pige der, mand. Det er jo sindssygt. Forstår du det, Markus? Ja, det er crazy. Det er de lærer damer, jeg forstår det slet ikke, mand. Der er damecamp. Okay, Markus, der var ren damecamp derovre. Nu spørger vi lige vores følgere, om vi skal hoppe over og lave epic dance battle midt i campen, eller om vi skal stjæle en af deres øl. Eller skal vi dance battle med dem? Svar nu. Vi gemmer os lige, piger, fordi vi skal over i en camp lige lidt og stjæle en øl, eller lave dance battle. Hvor meget elsker I mig fra 1 til 10? 10! 11! Ja. Okay, dance battle. 20-30%. Kom, Markus. Over til dem. Ja, I må også få det hørt! Hvem tør dance-battle mod mig? Hey! Crazy, man. De satte vores sang på. Det var sindssygt. Der var dance-battle. Den fede hat, du har. Lige mod. Skal vi bytte? Vel, vel, jeg spørger lige mit følge, okay? Gør det. Skal jeg bytte hat med ham her? Markus! Hvad vil du spørge om? Er du en tidsfølgelig? Jeg spurgte, om vi skulle bytte hat. 71% har sagt ja. Homie, skal jeg bytte hat? Altså, du ved, for life, ikke? Ja, sådan. Tak. Du må have en god Roskilde. I måde. Markus, vi har fået en ny hat nu. Markus, jeg kan mærke. Prøv lige at filme og dance her. Hej. Hej, Akad. Du burde hoppe på Smukfest i stedet for at være her, fordi du er så smuk. Tak.
Markus, du får lavet damer. Åh, lad os se fucking den her camp her. Hvem har lyst til rødt hår? Ja! Har I noget griner, man kan lave pølsehåren? Prøv nu at kigge, jeg har fået et mini pølsehår, mand. Tak for det. Daniel, kom fuck herovre. Ej, de spiller musik derovre. Hør derovre, Markus. Billy, mand. Vi har fundet min kammerat Daniels camp, og nu spørger vi jer følger, hvad vi skal. Enten så skal jeg tage et shot i Daniels navle, ellers hvad skal jeg så, Daniel? Ellers så bliver du nødt til at kysse mig. Spørg de. Kør hele over, drengen derovre, det er fedt. Okay, skal jeg tage et shot af ham her? Prøv nu at høre, folk er stemt. Kom herovre, Daniel. Ja, der er trommevivlen. Okay, 57 siger shots af navlen. Det er shots. Ja. Giv lidt, jeg skal lige tage shots af hans navle. Boy, hvor er det klamt det her, mand. Boy, hvor er det klamt det der. Respekt. Tak for det. Hva? Markus, jeg vil gerne rømme, jeg savner min hat. Jeg har lige fået en kanel kiks. Markus, vi har fucket rundt i mange camps nu. Hvad skal vi så? Nu spørger jeg om det ultimative spørgsmål. Hvad ser du ud? Skal jeg kysse med 3 eller 5 damer? I vælger. Vil gerne spørge om det? Hvad er det, min ven? Jeg synes, det er mega fedt, den måde, du kører din YouTube-kanal på. Jeg har faktisk haft din far til musik. Fyrlund, han lavede den syge. Han er her på Roskilde. Er han? Ja, og vi skal finde ham ind. Det gør vi. Min far er på Roskilde, vi skal finde ham. Nå, vi hopper lige ud og kysse med nogle damer, mand. God Roskilde. Hvor mange skal jeg kysse med? 3 eller 5? 97 i 5. Giver du et lille hurtigt kys? Så har vi fået et. Det var et kys. Jeg skal kysse med 5 piger. Er der flere? Vi har fået 3 nu, Marcus. Jeg mangler at få 2 kys. Hej hej. Det er åbenbart ikke alle, der kan lide daddy, men sådan er det. Ej, vi mangler lige 2. Albert! Albert, du er min største fan. Jeg er din største fan. Ja. Yeah. Det er sjovt. Hej. Er du fucking skål, Albert? Giv ikke lidt kys på kinden hver. Så sig en joke. Så siger en joke, hvis godt. Jeg skal en joke, hvis det skal være sjov, så får du kys. En troldmand, han gik ind i plantebutik, så spurgte han, Harry Potter. Ja. Markus, vi gjorde det. 5 fucking ladies, mand. Hej, pigerne. Hej. Det kan virkelig godt lide din musik. Ja, men kan I lide mig? Må jeg ikke få det billede med dig? Jo. Der var nødt til at mærke, de gad det ikke, for de var fucked up. Hej, er du helt vild med mig? Ja, meget, meget. Okay, Marcus, vi har fundet ud af, hvad vi skal nu. Enten så lægger vi os oven på pip, eller så lægger vi os i en eller anden randoms telt. Altså, hvad skal vi gøre? Vi har fundet ud af, hvad folk vil. Skulle jeg lægge mig på en pip? 72% har sagt, at jeg skulle lægge mig på en pip. Er der nogen damer her? Der bor damer lige her. Marcus, vi har fundet damer. Jeg skal lægge mig oven på en pige. Ja, jeg tager det super derpå. Så lægger vi os oven på hende her. Så ligger vi oven på hende her. Hvad synes du om det? Det er fint nok. Jeg tror, vi engang har matchet på Tinder. Og så skrev jeg en joke til dig, og du svarede ikke. Mener du det? Ja. Har vi matchet på Tinder? Mads, det kan godt være, at du lige smutter. Vi har matchet på Tinder. Hej damerne! Emma! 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 Enten så skal jeg smide bukserne, eller en af jer skal smide trøjen. Ej, hvem er du? Du er Albert Gullet! Jeg er Emma, jeg vil gerne løbe på hans YouTube! Okay, Marcus the man. Vi har gået og hørt fucking meget musik til camp. De mangler noget Albert Dyrlund, mand. Hvor er det? Vi hopper i en camp, så sætter vi noget musik på. Nu spørger vi, hvilken sang vi skal sætte på. Hvad så? Skal vi sætte Ulla eller Emoji på en? Albert Dyrlund! Fuck, du har noget sygt outfit, min ven. Det er for YouTube. Det er mig. Jeg synes, du er en fed fyr. Altså tyk. Shout out til Camp Kreta. Ha' det godt. Folk har svaret. Vi skal sætte Ulla på en camp. Hey! Hey! Ja! Yeah! Kom så! Jeg har ikke engang sat sangen på, og de spiller den! Hvad fuck sker der, mand? De har allerede sat den på. Hej pigerne! Okay, vi har lige fundet 2 fyre. Challengen er, Magnus, nu. Skal jeg slikke dem på øret, eller slikke dem på kinden? Ej, det er ikke sjovt. Skal jeg prøve at score dem, eller skal jeg fortælle min løgnhistorie? Hej! Med her, hej, hvad? Lige her er frontkamera jo. Klar, hvad skal jeg have billedet med? Okay, jeg skal score dem. 67, jeg score dem. Hej, drengene. Jeg kommer lige hurtigt ind. Hvad så, drenge? Drenge, kan man få et kys på kinden, eller hvad? Nej. Magnus, tror du lige, du kan hjælpe mig op eller noget? Jeg vil gerne væk nu. Nej, må jeg ikke gå? Markus! Markus, så hjælp mig dog! Markus! Du smutter ikke, mand! Markus! Okay, på noget, vi har gået og fucket rundt i sygt mange camps. Hold kæft, far, det der griner, mand. Men Markus, han er blevet sulten. Jeg er blevet fucking sulten, og jeg har lyst til pomfritter. Enten så får jeg ikke lov til at få nogle pomfritter. Jeg er fucking sulten. Ellers får jeg lov. Du skal ikke have nogen af mine pomfritter. Nej. Kan man se mig, Markus? Kan man se mig, drengene? Kan du godt? Hvor er I fra? Vi kommer fra Israel, faktisk. Nej, så. Prøv at høre, der er 78%, der siger, at jeg går med at spise pomfritter.
finder dig. Det må du godt, mand. Ja! Lechaim, Achi, lechaim. Og det er det, jeg elsker ved jer. I har styrt min dag, og det har været en fucking nice dag. Jeg synes, det er nice. Det er bare irriterende, at jeg skal dele pomfritter med dig. Køber der en hver? Nå, okay. Ja, så er det fint nok. Okay. Vi har fået pomfritter. Du har smag. Luksusbrummer. Tag lidt fritter, dreng. Vi deler ud til folket, jo. Hvad var? Anton. Hvordan vidste du det? Jeg har set din YouTube. Du har set min Anton. Hvor er det, du godt kan lide ved mig, Anton? Det er så fucking fedt. Hun elsker Anton, hende her. Ja. Hvad var det, jeg hed igen? Anton. Ja. Er I klar til at se M&M i aften? Ja, hende troede, jeg var Anton. Hvad sker der? Se, du får en challenge lidt, og du skal gøre det. Pigerne har en eller anden krukke her, så skal man gøre det. Og du skal gøre det. Hvad står der, Anton? Ligger på jorden, anden camp i 30 sekunder. Og du skal gøre det, med dem der på. Har I noget plads herinde? 3, 4, 5, 14, 15, 20, 21, 28, 29, 30! Vi gjorde det, vi tog i deres challenge, bro. Der er ikke nogen, der kan udfordre os, om vi gør det. Vi gør det. Okay, peeps, bro, der sker gode ting, som jeg sagde tidligere, min far på Roskilde. Daddy, jo, I kender ham. The real Daddy D, han er på Roskilde. Og vi er lige sammen med, at vi skal over mødes med ham. Prøv at høre, min far, han er på Roskilde i år alene. Det er sindssygt. Jeg ved ikke, hvad han laver. Han er bare rundt og hygge. Og det er også sådan, jeg vil være som 50-årig. Hvad skal vi gøre, når vi møder min far? Her far, vi kommer lige lidt. Skal vi bunde en bajer, eller skal vi lægge arm? Vi har fundet ham! Far mand! Hey, Alman, hvor hedder det? Kør det! Hvor hedder det? Det er far på Roskilde! Det er vores camp, mand! Jeg er fan af Albert Dyrlund. Ja! Albert! Kom, vi tager den her, Albert. Så spiller din Ulla herovre. Jeg har spurgt folk på Instagram. Ja, hvad er det? Enten så skal vi lægge arm, eller skal vi bunde en øl. 80% siger, vi skal bunde en øl. Ja, jeg er lige unge øl. Resten i håret, far. Ja, kom så. Far, vi skal bunde jo. Det er Albert Dyrland, der går mark, mand, for helvede der. Er det godt, far? Det ser stille og roligt ud nu, men jeg har en video, hvor i går aftes, der var gang i den, og der var diskoteket spillet, og der var gang i den, lamperne. Jamen, hvad laver I, Camp Rollator? Vi danser, og vi... Hallo! Så er vi her med Julia. Er du klar til M&M? Fuck ja. Jeg kan ikke en eneste sang, men det bliver virkelig godt. Julia. Ja, jeg skulle da vende og stemme på, du skulle kysse med en der pigen, gjorde du det? Og jeg fucking kysser med en. Fuck yes! Det bliver aften nu, mand. Jeg har lige fået købt mig en trøje. Det er tid til, vi skal se med dem. Jeg glæder mig mega meget, mand. Det bliver crazy, crazy, crazy. Homie! Hvad der? Hvad sker der? Min kone siger, at du er en superstjerne. Og hvor vi snaver. Nej, der er ingen snave. Come on. Hvad gør man, hvis man ikke snaver? Kigger vi vel bare? Det er kraftet med løgn, mand. Fred, hvad fuck laver du, mand? Jeg sover, mand. Gå nu væk. Hvad fuck laver I, mand? Nej, stop lige. Okay, eller? Stop. Ja. Albert, jeg har kun fået 6,5. Hvorfor har du ikke sagt til mig, du er på Roskilde? Hvad er det her? Hvem har givet mig den her? Det er mig. Okay. Hvad for fanden, mand? Hygger I? Jeg kan ikke slippe for dig nogen steder. Du er overalt. Kom lige med, mand. Vi skal op til M&M. Ja, det er sgu da M&M om lidt. Okay, ah, kom nu, mand. Så er vi klar, mand. Ja, Fred, hvor du her? Vi skal på M&M. Eller vil. Fred. Jeg laver sådan noget der, hvor min følger styrer min dag. Vi kan ikke selv vælge, om vi vil tage til M&M. Min følger styrer det for os. Jeg har købt billet kun for at se M&M, jo. Det mener du kraftedeme ikke. Skal vi tage ind og se M&M, eller skal jeg bare sidde og chille med Frede? I vælger. Det kan du ikke mene. Albert, jeg har ventet i 4 dage kun på M&M. Hvad siger du? M&M, vi skal til M&M. Har I valgt, om mig og Frede skal se M&M, eller skal vi bare chille? Nej, løgn. Hvad skal vi? Frede, jeg har sagt, vi skal se M&M. Yeah! Yes! Yes! Mås spaghetti, Ja, hvor fedt. Er du glad nu, Frede? Nu er jeg fucking glad. Har du så hej til gamle? Det er min mate. Fuck, hvor er der mange mennesker, mand. Hvordan får vi en plads? Den eneste måde, der er at gøre det på, det er, at jeg sidder på dine skuldre. Er du ikke kendt eller sådan noget? Om jeg er kendt? Ja. Nej. Ja. Er du ikke Albert? Anton. Anton? Ja. Jeg er der med dig, mand. Så hygger vi til, hvad det er, Albert? Ja, det var sindssygt. Det er jo min gode gamle venner her. Sig pænt. Sig dog hej ordentligt. Hej. Hej, Albert. Hej. Ja. Skal vi spørge dig ud, om jeg må stå sammen med jer, eller om jeg skal stå alene herovre? Så håber vi jo på alene. Det håber vi. Mener du? Ja. Ej, jeg håber så. Det var da målet. Det var da målet. Hvad er det valgt? Folk har valgt, at jeg skal stå alene. Vi ses. Hej. Hej. Godt, Albert. Hej, hej. Og så skal jeg stå alene. Tak fordi I valgte det. Ja. Må jeg godt stå med jer her? Ja. Nogen tager det tungt, andre tager det lettere. Jeg står bare her helt alene. Skal jeg stå her hele koncerten? Må jeg ikke være her med jer? Jeg er lige kommet tilbage til Fred, det er meget godt. I skal vælge, hvad Fred skal danse nu. Hvad skal jeg danse? Du skal danse Justice. Oh. Hold to the port. Let us come in at you. Hey, hey, hey.
Så har vi fået hørt Eminem. Kæft, hvor var det fedt, mand. Er du dum? Vi stopper simpelthen video for en dag. Vi skal ud og feste videre. Tak fordi I har styret mit liv. Det har været crazy. Jeg synes, det har været fedt. I styrer mit liv. Like, like, hvis vi skal lave en til sådan en her. I styrer mit liv. Det var grineren. Us. Giv like, subscribe. Ha' det fedt. Subscribe, fucking subscribe. Vi ses. Farvel. Hey.